Goddag, jeg hedder Bjørn. Jeg er tegner for en brydeklub. Kom nu. Det er sådan her. Så havde vi den der frostskade tilbage i 16. Så vi kommer ikke lige i bad efter træning. Vi lugter lidt. Hej, Bjørn. Det giver lidt udfordringer i hverdagen. Spørgsmål? Men. Det har også en masse fordele. Kom nu, ja. Så tænker I jo nok, hvorfor bader jeg ikke bare derhjemme? De bruser, de er også gået i stykker. Støt lokalsporten til bedre træningsforhold, hver gang du tanker og betaler med OK's benzinkort eller OK's app.